Vi har den. Så We got vi this. på et andet lag. Er du klar, Emma? Science tøser er dem, der har det. Vi var Avita, kun mistet 3 mand siden starten. Vi var Avita, den her linje, den er kun noget for os. Hvis I snakker lort, så får I et los. Science tøser er dem, der har det. Vi var Avita, du kan aldrig finde os ind på DB. Spinner mollis rundt som en CD. Soho gal, så I ved det. Hvordan endte vi her, det er et mysterie. Tager i byen på en torsdag. Selv efter køb vi på et andet lag. Hopper op på vognen, når vi stikker af. Baller med de penge, og vand uden pasta. Ey, så hvad er vi ude i? Han ligner en, der kigger på en science-pige. Men hun er ikke på, ja det er sandt at sige. Vores standard, det ser som en verdenskrig. Science-tøser er dem, der har det. Vi var Avita, kun mistet 3 mand siden starten. Vi var Avita, den her linje, den er kun noget for os. Hvis I snakker lort, så får I et los. Science-tøser er dem, der har det. Vi var Avita. Yeah. Hvad, boys, skal vi ikke snilt gøre det her bedre? Det var fucking lort, det der, altså, what the fuck? Ja, man, ja. Fuck, er vi træet til? Mad fysik i min B. Yeah. Hey. Jeg kan huske, da vi startede i halv B og A. Niller gav den tale, som han gentager hver dag. 13 dage tilbage, det er fordi vi skaber ulykker. Vores bare sparker røv, jeg skår med krykker. Sidder aller bag os, men jeg høster stadig 12-tal. Fester mere crazy end et vist jysk halvbal. 1 bord i kantinen og 3 ned på møllen. Fredag morgen er der ingen, for vi bunder øllen. I peger ned ad pisten, mens vi peger jeres damer. Valtorance er ikke mere end svap i lange baner. Bryder reglementet mere end ledelsen de aner. Science er på toppen, fuck alle de andre klaner. Så for engelsk skal bare fuck af. Maddag på det skema, så det bliver en lang dag. Kører i vilde biler, før der tog vi toget. Vælg en studieretning, du kan bruge til noget. Niller, tab sutten. Sætter, tab sutten. Hold op, Niller, sætter, tab sutten. Lille Niller, tab sutten. tab sutten. Check. Sådan, er I klar, mand? Skud i Daniel Bøller. Vi er fucking klar, mand. Kom så. Kom så. Uanset hvor vi er, boller vi rundt med busser damer. Smager på den kan vel lære. Hælder vi øl ned i ganen, består vi eksamenen. Er det egentlig det hele værd? Jeg kun 13 dage tilbage. Jeg fik 0,2 til eksamen, så der hurem på min hage. For jeg skriver med flere piger, end der er i hele 3. A. Og 3. B var blev i A. For vi har ikke set jer før jeg gik på scenen mandag. Og resten kan der nu tilbage. For selvom bogstaverne ikke er det samme, er vi sikre på at CDE er den samme ting. Så fingeren skal bæs til den sidste ende. Og vi er færre piger end F-køn. IM kunne lige så godt gå byen i nattøj. Hvem fanden gider se ryst røven striktøj? Tak til 3B for at give os noget glo på. Den står i solen med en bikini, der er lysblå. Q&R, valgsamt mat. Kunne ikke vælge hvilken studierækken de skulle tage. SXY, det slager sag. Elsker sten der smag. W er incest-klassen, men vi er lige glade og træder bare på gassen. Uanset hvor vi er, boller vi rundt med busser damer. Smager på den kan vel lære. Hælder vi øl ned i ganen, består vi eksamenen. Er det egentlig det hele værd? Vi stopper ikke før jeg får et nummer fra en business-tøs. Før jeg får et nummer fra en business-tøs. Før jeg får et nummer fra en business-tøs. Stopper ikke før jeg ser min pik i en business-tøs. Så vi husker at give et sidste skud til 3. sæt. I skal have et kæmpe tak for at få os andre science-elever til at se fucking godt ud. Så sæt jer på den. Sæt jer på den, mand.